Jeg har højtidligt lovet ikke at røbe hende. Og jeg siger heller ikke noget, hvis du gør det. Nå, jamen så hvis du lover det, så... Det er næsten synd, du skal have al den ulejlighed. Det skal man ingen ulejlighed. Hvor er den store? Hvad med et ledkøb? Desværre, det har vi ikke tid til. Vi skulle jo nøde for at skrække præsten. Tak for her. Selv tak. Sagde Bertel noget? Næh, det var bare en myre. Nå, ja, myre. Hvad skal man dog gøre med sådan en menneske? Vi kan lige så godt give os. Han har jo fået en underskrift, Emma. To. Baba, har du? Ja, han vil jo så forfærdeligt gerne. Men han lover at holde det hemmeligt. Åh, Bert, du har ødelagt det hele. Du har ikke noget at være så heldig for, Emma. Det er, som jeg siger. Vi kan lige så godt lade ham få hans vilje. Nej, ikke om jeg så skal tyv stjæle de underskrifter. Ja? Der er en dame i telefonen. Hun vil ikke sige, hvem hun er. Men det er altså Anna. Nu vil vi være for hul, hva, Martin? Vil de forhandle? Ja. Yeah.